Med Abacus får du et effektivt træningsværktøj til at differentiere og variere din undervisning. Du kan vælge imellem færdige opgaver inden for forskellige områder, eller du kan selv sammensætte opgaver på tværs af fagets emner. Dine elever kan træne basale færdigheder og få repeteret det faglige indhold. Du sparer tid med selvrettende træningsopgaver og opgavesæt, og så kan du fokusere din indsats på vejledning og opfølgning. Forskellige typer aktiviteter i Abacus giver rig mulighed for at differentiere og variere undervisningen. Med adaptiv træning tilpasser opgavernes sværhedsgrad sig løbende til den enkelte elevs forudsætning. Det vil sige, at svarer man rigtigt, så bliver opgaverne sværere, og svarer man forkert, så bliver de lettere. I andre aktiviteter skal eleverne skrive åbne svar, og de får mulighed for at arbejde kollaborativt med at løse opgaver sammen eller give feedback på hinandens opgave. Som lærer eller vejleder, så får du både overblik over, hvordan klassen som helhed har klaret sig, og du kan se, hvilke udfordringer hver elev har. Det gør det altså nemt at spotte typiske fejl, og så arbejde med målrettet opfølgning. Træningen i Abacus bygger på progressionen i fagenes læreplaner, og er tilrettelagt ud fra kendte didaktiske og pædagogiske principper. Hvis du kontakter os på Systime, så kan vi oprette en gratis prøveadgang til dig, så du sammen med dine elever kan afprøve det. Jeg håber, du bliver glad for Abacus.